Hej og velkommen til de her specielle nyheder om Anne Frank. I dag er det 1. marts 2015. Så det vil sige, at det er omkring 70 år siden, at Anne Frank døde. Anne Frank var jøde, og hun levede under 2. verdenskrig. Anne-Lise Marie Frank var hendes fulde navn. Og Hitler havde sagt, at alle jøder skulle dræbes, så de gemte sig i et rum ved siden af deres fars kontor. Og familien var blandt de 300.000 jøder, der flygtede til Amsterdam mellem 1933 til 1939. Og Anne Frank blev født den 12. juni 1929 og døde i marts 1945. Otto Frank var den eneste overlevende i familien, og han flyttede tilbage til Amsterdam i 1947. Og Anne Frank blev i byen, Anne Frank blev født i byen Frankfurt am Main. Hun boede det meste af sit liv nær ved Amsterdam i Holland. Frank-familien flyttede til Amsterdam i 1933, der hvor nazisterne tog overhånd over Tyskland. Dagbogen, som Anne Frank fik i sin 13-års fødselsdagsgave, følger hendes liv fra den 12. juni 1942 til august 1944. I 1950 blev bogen udgivet i Frankrig og Tyskland. I starten skrev hun det, hun skulle huske at lave i hverdagen, og så efterhånden så blev det jo, hvad der skete i krigen. Hendes dagbog er nu en af de mest kendte bøger i hele verden. I 1945 gav Otto Frank dagbogen til Røde Kors sammen med et stak gamle papirer. Anne Franks hus, Prinsengracht i Amsterdam, er et museum, hvor den jødiske dagbogsskriver Anne Frank gemte sig for nazistiske forfølgelse sammen med sin familie og 4 andre i et skjult rum i den bagerste del af bygningen. Museet åbnede i 1960, og museet besøges årligt af 982.000 besøgende, og det blev målt i 2006. Og der var en fond, der stiftede med det fordel at beskytte ejendom, fordi at der var nogen, der ville rive det ned. Dagbogen, som jeg talte om lige før, blev i januar 2010 forbudt i Colby County i USA, hvor alle eksemplarer af bogen blev fjernet på grund af seksuelle emner. Margot, som vi ser her bagpå, er Annes søster, og de var totalt modsætninger rent personlighedsmæssigt. Margot, som var meget høflig og flittig i skolen, hvor Anne var mere direkte og energisk og udadvendt. I marts 1945 udbrød der en plefusepidemi i lejren i Bergen-Belsen koncentrationslejr. Den spredte sig ret hurtigt og dræbte omkring 17.000 fangere. Og så vidner har senere fortalt, at Margot en dag eller i nat faldt ned fra sin seng i sin svage tilstand og døde chokket, og at Anne Frank døde få dage efter. Hvis Anne Frank levede i dag, ville hun være 86 år. Tak fordi I så med, og vi håber, I fik lidt mere viden om Anne Frank.